sabler højt brag af. Det var sgu her, ikke? Jeg gør det igen for helvede. Er der ikke en bygning nummer 3? Tag den her, mens vi er. Og der kommer rigtig meget støv. Tror vi skal lukke os ind lige om lidt? Okay. Det tror jeg faktisk også. Kan man køre på havnevejen sort? Nej, ikke endnu. Den er lukket af. Okay, ja, jeg tænker også bare at få lidt at se folk. Ja. Nå, det var det. Når vi kommer herover, så går vi ind igen. Jo. Og lukker vinduet. Hvorfor er det, jeg står og kniber sig på øjnene sammen med at Nå, men glædeligt oprydningsarbejde efter sådan noget der. Det skal være bygget noget andet, eller altså... Ja, der kom noget... Både kontor og ejendom har jeg hørt. Okay. Nu ligger der bare ruiner. Ja. Det kommer nok til at tage noget tid, tror jeg også. Ja. Ja, du kan søge noget arbejde. Ja, heldigvis.